Skær den op. Sims, har du ikke en saks i din lommekniv? Hjælper det? Kan I se, det hjælper? Sådan. Gode sokker, der ikke sidder forkert. Ja, for ellers så får man altså vabler. Bud nummer 2 er gode sko. Og bud nummer 3 er altid hjælp hinanden. Og bud nummer 4 er spis sukker undervejs, så du ikke går med humør koldt. Ja. Og bud nummer 5, ikke gå forkert. Ja, men hvis vi så er der, så skal vi jo stadigvæk den der vej der. Hvis jeg giver bare ikke mening. Vi kan godt følge vejen. Der er rød vej den vej, og vi kommer fra en rød vej. Og ja, vi kommer ikke fra en rød vej. Jo, der var vej, så skal vi derop. Men der er ikke nogen, skal vi ikke bare hen til camping? Er det ikke det her? Baby, you got me like vi kan se søen nu. Så nu har vi fundet vores sted, hvor vi skal bo. Jeg skal lave en tørresnor til alt vores tøj eller ting, der er vådt, så det kan få lov til at tørre. Ja. Det er altså bare smart. Becca, hun tager tørresnoren i brug nu. Og Silja? Bare i gang med at slå teltet op, fordi det er stadig lidt vådt med den duk fra i morges, så jo før vi får det slået op, jo bedre. Så har vi lige fået vand af en sød mand, som bor lige herinde. Ja, vi var lidt bange for at løbe tør med det. Nu har vi i hvert fald 7 liter ekstra. Så nu kan vi også lave en kop kaffe i aften. Ja, det er bare dejligt, ikke? Ja, det er skønt. Nu skal vi bare til camping igen. Ja. Nu er vi ved at lave kaffe, og det skal vi bruge trænkjærsættet til. Og vi hælder lidt sprit op i her. Og så skal vi bare stikke noget ild i. Og så er der sådan en smart ting her, så man kan sætte blusset på, hvad det skal være. Det skal være varmt, meget varmt, eller ikke så varmt. Og så skal vi lave noget vand, og så har vi sådan en smart elkedel her, som man kan putte ovenpå. Så vi hælder noget vand i.
Så skal den ellers bare stå der. Mm. Så putter man noget kaffe i, som vi har købt. Til noget pulverkaffe. Og så futter det bare derudad. Indtil videre så har det været sjovt, Duke. Det har været hårdt. Ja. Vi er ømme. Men sådan, det er hyggeligt. Vi har en god gruppe. Vi kommer godt ud af det med hinanden. Vi diskuterer lidt, men det er også godt. Altså, det skal man vel også gøre engang. Ja. Vi fire, der gerne vil gå inden for et kvarter. Okay, rolig, rolig. Vi nyder at være. Jeg er rolig. Jeg er helt rolig. Er du helt afslappet? Jeg er helt afslappet. Det virker ikke helt sådan. Jeg ligger ned. Vi bliver her ikke engang en halv time nu. Nej. Nu tager du det stenroligt. Jeg vil gerne gå om 10 minutter. Prøv, det er ikke jeg den eneste, der sidder og siger det her. Du, det er alle pigerne enige. Du hunser. Nej, det gør jeg ikke. Jeg siger bare... Du tror. Sluk din alarm. Nej, jeg siger ryk din alarm, fordi hvis du først... Jeg tror seriøst, det er dig, der har lagt telefonen ned i min taske, eller min lomme. Nej, jeg har... Jo, for du lagde kortet derned. Jeg har ikke lagt kortet. Der var også nogen, der var sådan der, har du en god mobillomme, og så sådan, ja. Og skal ikke skændes, vel? Jeg tror, du havde en god kort. Nej, Sim, jeg gik ud i skovbunden, altså. Sim, slik den. Kan du være med bare at være... Altså, nej, Sim, nej, Sim, jeg kan, nej. Jamen, jeg kan ikke det der. Nej, prøv at sætte nu færdig. Prøv at se, bare lige gør på. Jeg mener, du seriøst, jeg brækker mig af det. Det er dig, der har lånt. Jeg brækker mig af det. Jeg kan ikke gøre for. Ja, yeah, ja. Lige på mit gaffel. Yes, mand. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls double dutch on the concrete. Sometimes vi vidste ikke helt, hvor vi skulle få vand hen. Men så kom der en dag på 80. Don't you hesitate, girl, put your record on. Tell me your favorite song. Just go and get it your head on. Sapphire faded jeans. I hope it gets your dreams. Vi også har, ikke? Ja. Det er at tage en masse drikkedunk, en stor drikkedunk. Ja. Fordi de behøver ikke nødvendigvis at fylde det, men så snart du kan få dem fyldt, så er det altså en rigtig god idé. Og sådan, man bruger mere vand, end man lige tror. Ja. Også fordi vi bliver rådet både til morgenmad og aftensmad, og så drikker vi en hel masse i løbet af dagen. Vi bruger det til en masse, ja. Ja. Og gør rent i, og... Ja. Vi bruger vand til det hele. Så vand er vigtigt. Ja. Som er sådan nogle vandreruter, som Sverige har i Skåne her. Ja, den har været Skånelinen. Og det kan godt anbefales at vælge vandreruter. De er ret fede, man kommer igennem naturen. Og sådan, sindssygt meget forskellig natur. Ja. Ja. Og også byer, også nogle små, små fine landsbyer, som vi også har igennem. Og så går man ikke på veje, hvor der er mange biler og sådan noget. Nej. Det er meget fedt. Det er rigtig hyggeligt. Sipping tea in the bar on the roadside. Just relax, don't you let those other boys fool you. Gotta love that afro hairdo. Maybe sometimes we feel afraid, but it's alright. The more you stay the same, things seem to change. Ooh, don't you think it's strange? Girl, put your record on. Tell me your favorite song. Just go and get it. Vi skulle egentlig den vej, men der er sådan noget, der er ringridning. Ringridning, så vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Men vi prøver at finde den omvej. Jeg fucking sukkerkold, jeg gider ikke gå længere. Hvorfor er der ikke nogen pitter på den vej, når du ringer stænger? Så kan vi gå den vej, vi er. Vi går den vej. Mm-hmm. Jeg tror, det er den anden vej. Jeg tror også, den vej. Der er to stier. Det var Marie, der kiggede på næsen. Og vi ved ikke, hvilken vej det skal. Der er en pil, der viser den her vej, men der er også orange her. Vi ser den her vej. Så er vi på vej ud for at finde det sted, vi skal sove den tredje nat. Klokken er 5:10. Og vi skulle faktisk have været fremme, hvor vi skulle sove for en times tid siden. Og det kostede penge, og det gad vi ikke. Så nu går vi en kilometer længere. Så er vi tæt, så går vi længere på den rute, vi skal i morgen.
Og så finder vi forhåbentlig et sted, hvor vi kan sove. Cecilia, jeg har nogle underlige knopper på min tær. Ew. Og jeg har ondt i min akillessene. Og jeg har ondt bag mit knæ. Ja, vi skal derover. Så alting det er... Jeg kan godt køre 15 km. Okay. 15 km, så er vi hjemme. Ja. Jeg synes, det har været en virkelig fantastisk tur. Mm. Og hård tur. Ja, hård tur. Men ja. Der er nogle af de smukke aftener, så har vi også snakket om, vi kunne faktisk godt bruge en aften til. Ja, du har. Vi har virkelig haft fantastisk vejr. Ja. Men i dag, da vi vågnede i morges, og det regnede. Og yoghurt var ud over hele min taske. Ja, så tænkte vi, nu må vi gerne afsted og hjem.